Arno Olsen kan ingenting, er ingenting og er fuldstændig glemt af alt og alle. Hans forældre har glemt ham, og i skolen bliver han kun bemærket af lærerinden frøken Dorothy, når han kvajer sig. Samtidig er han ubehjælpeligt forelsket i Louise, men hun, Louise, har kun øje for klassens smarte fyr Donny, der imidlertid kun har øje for sig selv. Men Arno har en plan. Han vil være superhelt. Historiens to fortællere lader Arno komme galt afsted i skolens fysiklaboratorium. Efter at være kommet galt afsted, vågner Arno op og har vitterligt fået superkræfter. Det viser sig, at der er en kvas og et vækkeur og løser verdens sværeste regnestykke. Imens alt dette sker, sidder denne mand og betragter historien på sin fjernsynsskærm. Da Arno har fået bekræftet sine nye superevner, får han øje på Louise, som er i fare i skolegården. Arno vil til at slå til og skal til at springe ud af vinduet, da han bliver standset af Batman, der kræver at se Arnos superheltelicens og beder ham om at følge med. Spørgsmålet er, hvor lang tid kan Louise holde stand mod de uhyggelige rockere og deres ækle skræmmeredskaber? Hurra, hurra og velkommen til Danmarks Hurradio. Danmarks Hurradio, hurra. Undskyld, hallo? Ikke for noget, men jeg sidder her og prøver på at følge med. Og kan egentlig ikke helt forstå, hvordan Batman kan være bekendt og standse Arno, lige som man skal til at gøre sin første heltegerning. Og redde Louise. Lige et øjeblik. Ja. Batman, hvorfor? Sæt nu, Arno var sprunget ud fra vinduet. Herregud, vi aner jo ikke, om drengen kan flyve. Og hvad med hans identitet? Havde han brugt sine nye superkræfter i sit gamle tøj, så havde han for evigt været genkendt. Alt dette havde jeg naturligvis tænkt på, og derfor var det en nødvendighed for mig at få ham med ned på superheltelicenskontoret, hvor vi ordner den slags sager. Batman, en sidste ting. For lyden om, at de og Robin skulle være bøsser, hvad siger de til det? Det er fuldstændig korrekt. Vi vil gerne have bragt nogle optagelser fra Arnos besøg på superheltelicenskontoret. Stedet har imidlertid været så hemmeligt, at det har været umuligt at finde. I stedet og med ene ret for Danmarks Hurradio. En giraf, sagde dyrehandleren. Og tilbage til historien. Arno har sværget, at han altid vil beskytte det gode og bekæmpe det onde. Hvad vigtigere er, han har fået en ægte superdragt i 100% stretch nylon, der kan skjule hans rigtige identitet. Samt en Velosolex med vandkølet turbolader, udstødning forsynet med miljøvenlig katalysator og skridsikre stålt radialdæk. Desuden har han fået kortlagt sine superkræfter og svagheder. Alt sammen detaljer, du kan læse nærmere om i denne brochure, der fås på alle landets biblioteker. Dette er ikke noget bibliotek, det er en skolegård. Louise venter fortsat på en redningsmand. Skramme, skramme, knæk, knæk. Ja, yeah, skramme, skramme, knæk, knæk. Knæk, knæk. Ja, yeah, knæk. Uløj, lad være. Helle dusse da. Jeg er der vist gang i den. Må man være med? Jeg er reddet. Tusind tak. Hvem er du? Kald mig duksedrengen. Må videre. Andre opgaver venter. Duksedrengen.
Duksedrengen. Lærke, lærke, lærke. Dejlige bolsjer med chokoladefyld. Ja, vær så god. Har I slet ikke noget til mig? Vi havde næsten en, men så kom duksedrengen. Ja, så kom duksedrengen. Duksedrengen. Snart træt af at høre om den duksedreng. I har ikke skaffet en. Eneste sparegris de sidste 3 uger. Tror I, han er Superman? Ja, vi tror, han er Superman. Nej, vi gør ikke, nej. Nej, vel? Godt. Så sig så at komme afsted. Og husk nu, hvem der også skal have sin andel. Kun et til hver. Samtidig med at denne uhyggelige scene finder sted, sidder superhelten Duksedrengen på sin taburet i skolen iført sin vanlige identitet som Arno Olsen. Det er imidlertid af største vigtighed, at ingen falder mistanke om, at han er Duksedrengen. Derfor må han optræde præcis som han plejer. Selvom han indimellem godt kan føle sig ret så provokeret. I døgnet, du skulle bare se Duksedrengen. Han kom og redde mig, dengang du var stukket af. Nå, jeg var ellers på vej efter politiet, men så mødte jeg en gammel blind dame. Jeg skulle hjælpe over et stort trafikeret kryds, så jeg blev lidt forsinket. Donny, du var væk, og så kom Duksedrengen. Betyder det, at... Åh ja, man kan jo ikke gøre for, at man ligner ham en smule, vel? Ligner ham en smule? Så, gissel, og ikke snikke snakke. I dag skal vi nemlig have diktat. Ja, lad os se en gang. Hvordan staver man til Chicago? Ja, Donny. C-H-I-C-A-G-O siger Chicago. Rigtig, Donny. Som sædvanlig Chicago. Og hvordan staver vi så til Texas? Texas. Ja, for sko, Louise. T-E siger T, X-A-S siger SAS, Texas. Rigtig, Louise. Det var flot klaret af jer begge to. Dig og Donny skal nok vise noget engang. Så vil vi stille være færdige for i dag, og så kan vi godt pakke sammen. Oh, du skal da også have et spørgsmål. Arno, du skal da også have et spørgsmål. Hvordan stemmer man til Mississippi, Arno? Mississippi. M-I-S-S-I-S-S-I-P-P-I. Med 4 I'er, 4 S'er og 2 P'er. Lad mig se. Mississippi. M-I-S siger mis. I-S-S-I-S. Tænkte jeg det ikke nok? Stave kan du heller ikke. Der var det nær gået galt. Ja, der var Arno meget tæt på at komme til at afsløre sine nye evner. Og så er vi nået til det tidspunkt, hvor vi skal have os en lille frokostpause. I mellemtiden så har vi et pausemotiv her. Og det er malet af den tysk-bøhmisk fødte kunstner Ralph Kainrichthand. Og han har valgt at kalde sit motiv her
Huse og Bjerge. Hausen und Bergen, som han kalder det på originaltitlen. Og Ralf, han er medlem af kunstnergruppen De Vilde Unge. Er de klar over, frøken Mortensen, at der i øjeblikket sidder 300.000 børn mellem 12 og 16 år og ser det program? Og er de klar over, hvor mange lommepenge denne gruppe unge råder over? Hvis vi nu tipper, at de hver får 400 kroner om måneden i gennemsnit, så bliver det i alt 120 millioner kroner om måneden. Og på årsplan løber det op i 1 milliard 440 millioner kroner. De penge er ikke uinteressante. Frøk Mortensen, vil de ringe denne tv-station op? Danmarks Radio. Skal give jer det, Jørg. Danmarks Radio, hurra. Undskyld, hallo? Ja, goddag. De taler med direktør Brink for firmaet Everywhere. Yderst interessant program, I kører. Pussy, lille figur, ham, duksedrengen. Jeg kom til at tænke på, hvordan kommer han i kontakt med politiet? I kontakt med politiet? Det har vi vist ikke rigtig overvejet nu. Må jeg spørge, hvorfor... Hvad med et ur? Et ur? Jo, det jeg tænkte nok, de var interesserede. Vi har en ny smart model, som lige er jeres stil. Øjeblik, hvor meget koster det? Koster? Jamen, det koster ikke noget. Betragte som en lille erkendelighed og starten på et godt samarbejde. Jo, tak. Ja, det kan vi naturligvis kun sige. Tusind tak til. Udmærket. Farvel. Det er ligesom James Bond. Han har også en uge. Ja. Og så er det gratis. Hurra, hurra. Her er det Danmarks Hurra, det der siger hurra igen. Vi fortsætter, hvor vi slap. Om få sekunder bliver du vidne til en forbrydelse. En dreng, ja, man kunne kalde ham for en lille fys, kommer glad og fru spangulerende hen ad gaden. Lad os for nemheds skyld kalde ham Lille Per. Hej, lille Per. Vi kender en, der meget gerne vil tale med dig. Ja, så vil tale med dig. For jeg kan sige, studere indholdet i din skoletaske. Ja, den der taske. Nej, I får den aldrig fremme, for der er lås på. Så, hvad er det, vi ikke får fra dig? Er det din sparegris? Er din sparegris? Skal jeg vise dig den nu? Lad være med det. Så må du hellere gå med os. Nej, ja. Må jeg ikke få min elefant med så? Nix. Den lader vi ligge til Mikkel Rev. Ja. Kender du ham? Øjeblik, hvad er det her? Jeg tror, man kalder det for pingviner. Ja tak, det kan jeg godt se, men hvad er de gør med vores historie? Du finder ikke deres adfærd mistænkelig, vel ikke spor underligt? Nej, det gør jeg faktisk ikke. Nej, de er så søde, de små kræ, også når de marcherer, ikke sandt? Jeg ved ikke, om det er helt almindeligt, at pingviner stemmer sammen i hårde tal, som vi ser det her. Det er militærsprog, men nok kalde det for company, jeg tror faktisk, vi skal vende tilbage til vores historie nu. Du er klar over, at du simpelthen vælger at ignorere en trussel mod verdensfreden. Ja tak, fordi og nu tilbage til historien. Isp på børnelokkeren.
Bliver du lækker sulten? Så kan jeg hjælpe dig. Lad mig se, om du har din sparegris med. Ja, for så er du kommet til det helt rigtige sted. Jeg er børnelokker, det ser man straks. Men jeg er en af den rare slags. Og hos mig skal du ikke slikke. Nej, hos mig skal du bare købe slik. Du ser et paradis for gule runde øjne. Du lytter knap nok til mine børnelokker løgne. En chokoroman from outer space. Og tykke gummi med flashes of taste. Følg nu bare kurven op til tops. Du skal jo have til både fritidsbord og job. Du ser et paradis for gule runde øjne. Du lytter knap nok til mine børnelokkerløgne. Hvor jeg siger stop. Nu skal regnskabet gøres op. Alt det skønne slik, det har jo en pris. Du kan betale med din spargris. Du ser et paradis for gule runde øjne. Du lytter knap nok til. Nej, du lytter knap nok til. Du lytter knap nok til mine børnelokkerløgne. Ja, vi beklager, men vi har lidt tekniske problemer. Vores grammofon er vist i uorden. Men jeg får nu at vide, at det ikke vil få nogen indflydelse på det videre forløb, så vi fortsætter historien. Denne optagelse forestiller Arno Olsen, som kommer gående. Arno ligner ikke sig selv. Det er tydeligt at se, der er sket en forandring. Det er dette ur. Udover at kunne spille 7 melodier, kan det klokken i Vladivostok. Men vigtigst af alt, det er duksedrengens alarmur. Ordensmagten har brug for min hjælp. Og straks afsted. Det var sandelig hurtigt, herr duksedreng. Man har visse midler. Ser det samme som jeg, herr duksedreng? Ja. Ingen sparegris. Nej, og det er det 9. tilfælde denne uge. Og ingen af offerne kan huske, hvem der har stjålet dem. Ikke huske? Denne dreng befinder sig i en hypnotisk tilstand. Hvordan kan de se det her, duksedreng? Elementært, herr politimester. Afstanden imellem hans øjne, i forhold til vejrtrækningen, og venstre lillefingers yderste led. Jamen, duksedreng, de er jo genial! Og slikkepinden. Slikkepinden, herre politimester, peger mod gerningsmanden. Børnelokkeren. Børnelokkeren? Jamen, han er jo farlig. Vær tryg, herre politimester. Børnelokkeren er en færdig mand. Fremover vil hans menu bestå af vand og brød.
Ja, hallo, det er børnedokteren. Ja, hallo, er det hos slagteren? Nej, det er det ikke. Farvel! Ja, lå det børnelokkeren. Fedtegreven her. Du husker nok min andel, ikke? Ja, ja, fedtegreven. Jeg sidder netop og gør kassen op. Udmærket. Farvel. Farvel, herr greve. Så børnelokker. Spillet er ude. Så er det det. Og hvilket spil tænker du så på, duksedreng? Det skulle vel aldrig være kryds og bolle med grøn kryptografi. Min kræft er forsvinder. Ja, det gør de. Børnelokker, hvorfra hvis du er... Det har jeg læst i den her brosyre, som fås på alle landets biblioteker. For det... Jeg er færdig. Hvilket mareridt er det ude med duksedrengen? Hvorfor griber historiens to fortællere ikke ind? Hvem er fedtegreven, og hvad vil direktør Brink? Følg med i næste afsnit af Duksedrengen. Samme duksedag, samme duksetid, samme duksekanal. Duksedrengen.